til Wipeout. Her er det onkel Martin og onkel Uffe, der sidder i kommentatorboksen. Vi har altså glædet os helt vildt til at præsentere den næste deltager. Og det er jo altså en fyr, der smører sand i det, vi andre vi nærmest bruger til at peppe vores gryderetter lidt op med. Det er ingen ringer end Sydney Lee. Whoopty. Jamen lad os komme ned og hilse på Sydney. Han står sammen med Maria Martel. Hvordan vil du klare den der bane? Jeg har ikke set så meget af det. Jeg har kun set nogle klip på YouTube for det amerikanske, så tænker jeg, det kan jeg godt gøre. Jeg skal vinde. Det er vigtigt. Okay, men har du sådan forberedt dig, sådan, har du dyrket noget motion, eller lavet armbøjning, eller er det noget med, du også er wrestler? Nej, jeg er ikke wrestler, men jeg har dyrket wrestling. Trænet wrestling. Ja, men jeg træner ikke mere. Jeg er blevet mega lille og sådan noget, men altså jeg vil sige, til den der bane der, så tror jeg godt, at jeg kan i hvert fald komme videre i dag, og så blandt de 4, og så hopefully komme videre, og så vinde. Har du en taktik til de store, knaldrøde bolde? Big balls? Ja. Nej. Danmark! Sådan, Danmark. Der fik vi så sendt Lindsolusen Sydney Lee afsted. Kom så, Sydney, baby. Han er jo fantastisk. Tænk at få så meget ud af ingenting. Selv med Chavang og Susan K. må være misundelig på ham. Prøv at se, hvordan han indtager vippestavene og klamrer sig fast, som var det en kameramand fra Se og Hør. Han har altså gjort det rigtig godt, Bandana Boy. Meget kan man altså sige om Sydney, men han har eddermame styr på banen indtil videre. Prøv at hvis han fortsætter sådan der, så skal han altså nok gå videre. Tro mig. Lad os nu se, når vi kommer til boksevæggen. Stig Tøfting er godt nok ikke med, men man ved aldrig. Sådan der, Sydney. Og det ser ud til, at han klarer boksevæggen som den første. Men han får så lige ind på hatten. That must have hurt so much. Au. Au. Jeg tror, han fik en på skallen. Over til Mortal og Big Trusted. Og så er det altså bare full speed ahead over mod de store røde kugler. Og motivatoren når nærmest ikke engang går i gang, altså. Jeg tror, det er fordi, han har set en fotograf over på den anden side, han gerne vil have og snakke med. Den første klarer han altså meget godt. Han er ret god med wipeout-banen. Den minder jo nærmest også lidt om sådan en flippermaskine, ikke? Og Sydney, han er jo gammel gamer. Ja, det er altså rigtigt, men hvis han bliver hængende der meget længere, så er det altså snart game over. Tiden går for helvede. Der var Sydney, hvad han er spændende at se, om der kommer en pjort op ad vandet. Hans kropscreme, den er vel vandfast? Det må den være, it must be. Hvordan kan det være, at vi snakker sådan her? Jeg ved det ikke, men det lyder meget sjovt, så lad os fortsætte. Sidste forhindring for Sydney Lee er hoppegønnen. Han turer lidt, og det I ikke kan høre derhjemme i stuerne, det er, at produceren er i gang med at love om en hel kasse kuldshaker og medvirkende i næste sæson af Single-liv, hvis han hopper over. Altså, han overrasker sgu lidt, ikke? Og det virker, ja, Sydney er over. And it's the best time indtil videre til Sydney på 3 minutter og 21 sekunder. Men hvad synes du, der var det hårdeste? Det var klart, de der boksebold. Jeg troede, jeg kunne, hvordan de timer den. Med at slå ud. Men de kører helt random. Hvad så med make-up'en? Er den glædet af? Jamen, jeg har selv ikke make-up på i dag. Jeg har kun lidt selvbruner på.